Jamen, rigtig hjertelig velkommen til Fiskeri- og Søfartsmuseet her i Esbjerg. Vi er et specialmuseum, som tager os af søfart og fiskeri, og vi har noget omkring havpattedyr og fisk i danske farvande. Vi er grundlagt i 1968, så vi er lidt over 40 år gamle, men der er selvfølgelig blevet udbygget en del efterhånden. Og det, der er lidt specielt for os, det er, at vi er en blanding af natur- og kulturhistorie. Så dels så kan man få en masse at vide om kulturen, blandt andet i Vadehavsområdet, men altså også naturen. Hvad er det for nogle dyr, vi kan se herude i Vadehavet? Og det kan jo blandt andet være bunddyr, det kan også være nogle af fiskene, men så er det jo så sandelig også vores sæler, som vi har her bagved. Fordi sælerne arbejder vi rigtig meget med. Vi laver undersøgelser i Vadehavet, blandt andet med sæltællinger. Og man kan også komme ud og sejle med vores fiskekutter, hvor gæsterne selv kan komme ud og opleve sælerne i naturen. Her på museet, der har vi 2 daglige fodringer, hvor vi fortæller om sælerne, og især de sæler, der er i Vadehavet. Så der kan man altså virkelig høre noget om, hvordan går det med bestanden i Vadehavet, hvor mange sæler er der cirka, hvornår bliver ungerne født osv. Vi fremhæver også lidt de 2 forskellige arter, som man kan træffe her i Danmark. Det er jo blandt andet gråsæl, og så er det spættesæl. Men hvor den spættesæl er meget almindelig, det er den man typisk ser, så er gråsæl ikke så almindelig herude. Men den kan man altså komme og se her i sælariet. Så der kan I komme rigtig tæt på sælerne. Man kan stå hernede ved ruden, og sælerne kommer hen og kigger på en. Så der kan I virkelig se forskellene på de 2 sælarter. Så laver vi også vadevandringer, og der tager vi simpelthen gæsterne med ned på vaden, lige neden for museet, går ned til De Hvide Mænd, og så går vi ud dernede fra. Og så viser vi, hvilke dyr man kan finde dernede. Vi går ud til blåmuslingebankerne, og vi sætter nogle gange ruse op og fanger lidt dyr også med rusen. Men det, der er sjovt med vaden at komme ned på, det er jo, at den ser død ud, når man kommer ned. Men med det samme, vi begynder at grave, så finder vi straks nogle ting dernede. Så det er faktisk rigtig interessant at komme ud på vaden også. Så det er nogle af de ting, vi gør med gæsterne ud af huset. Det, der er specielt herude i Vadehavet, det er jo alle de dyr, vi har. Både dem, man ikke lige umiddelbart kan se, men også alle dem, man godt kan se. Og vi har mange fisk herude faktisk. Og hvis man går en tur ud over vaden, og der er lidt vand, så kan man faktisk tit opleve, at man kommer til at træde på en lille fladfisk. Og det oplever man ved, at det spræller lidt under fødderne, så kan man godt blive lidt forskrækket. Men det er jo ikke altid så nemt at se fiskene ude i Vadehavet. Så hvis I kommer her på Fiskerimuseet og kommer ned i akvariet, så vil I altså kunne se mange af fiskene rigtig tæt på. Blandt andet vores sild heromme bagved. De er jo meget tydelige, og dem opdager man med det samme. Men hvis I ser vores fladfisk, så skal man altså lige kigge lidt bedre efter, fordi de er rigtig gode til at gemme sig nede i sandet. Og så hvirvler de sand op om kroppen og har samme farve som sandet, og så ser man dem faktisk næsten ikke. Så jeg håber nu, når Vadehavet bliver nationalpark, at I dels får lyst til at komme ud i nationalparken, ud på vaden, opleve naturen, men altså også komme her på Fiskeri- og Søfartsmuseet, og så håber vi, at vi kan give jer nogle rigtig gode oplevelser, som har med Vadehavet at gøre.